Ja, tak. Det er vi godt nok glade for, du gjorde. Prego. Kan du ikke fortælle lidt, hvad vi har gjort i dag? Vi sov godt. Vi sov længe. Så spiste vi noget morgenmad. Vi spiste nogle æg og nogle sandwiches. Og så købte vi ind. Og så er vi gået op til Lago Federa. Næsten. Vi er oppe ved en refugio. Vi er ved... Vi lige får en cerveza. Ja, vi er ved det der Malgo di Federa nu. Malgo di Federa. Og uno grande cerveza. Og uno petite cerveza. På Ida. Petit? Det der vand er ekstra crisp, fordi det kommer fra sådan en særlig container der. Det er også en fed sådan en træting. Ja, det var cool. Mærk? Nej, det går ikke. Ej, okay, det behøver ikke se så meget højere. Kan det komme her? Wow. Prego. Nej, det er bare Ja. Så vender jeg mig lige om. Lige om lidt. Jeg tror, så falder. Så det sejt ud. Ja. Var det spændende eller godt? Det er helt fuldstændig sygt smukt. Er det Civics bedste her? Ja, det er det i hvert fald, men lad... Ja, det er god. Okay, herfra kan man godt se det drejsinden. Du vil bare ikke vælte. Der ligger den. Jeg er i gang nu. Du kan ikke falde så selv i det. Prøv at se. Du kan ikke dø. Du startede virkelig godt ud, Alex. Nej. Ja, med sådan at være tryg. Ej, men
Det er bare fordi, jeg er nødt til at sige noget sjovt. Ja. Ikke en gang imellem. Ellers så stopper mine forældre, der elsker det. Det er cirka hver gang, at du skal sige noget. Det er bedre det her. Ja, det har det. I starten var det lidt bedre. Hvad er det? Skønt. Ja, det er kører sådan nogle taberbørn som Simon. Det er fordi Simon har brug for opmærksomhed. Ja. Fordi hans far ikke Ikke elsker sådan ham. nogen som os. Ej. Hej, Victor. Ja. Jo mere folk er vandret og kommet til, så er de indset, wow, det kan vi tjene penge på det her. Eller en rivaliserende handel. En lille knæver. Altså, der er en træ. What's that? Det ligner en lemur. Ja. What is it? Nej, jeg ved det ikke. Kan I lige fortælle, hvad vi har lavet i dag og hvad vi skal? Vi skal have svensk pølseret. Ja, Klasse. vi gik op til de der, hvad hedder de? 3 timer. Ja, 2 timer. op. det var herligt. Det var herligt. Vi sov lidt. Spiste en pomfritter. 2 en øl. Så tissede vi lidt rundt omkring, og vi var oppe og spiste mad for kaffe, og så sov vi der en lille lur, en halv time. Vi savlede. I Charlotte. Ja, så det har været en god lur. Så er vi her ved Det kører. Lemuko. Lemuko. Simon han forholder sig lidt tavs. Ja. Hej. Ja. Très joli, hein. Waouh, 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 waouh. Oh là là, oh non, putain. Oi, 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 oi. Tu es fou, hein. Putain. Waouh. Det er den løjpe. Mig og Victor går og leder lidt efter blomster, mens de andre er gået lidt i forvejen. Men vi har fundet en edelweiss, hvis den lige kan fokusere. Sådan der, en edelweiss. Det siges, at Captain Winters fra Band of Brothers, eller han sagde, at de tyske soldater kravlede højt op i Alperne for at finde en edelweiss, og det skulle så give godt held eller et eller andet. Det må vi finde ud af. Men nu er der i hvert fald fundet en, så det kan være, det bringer godt held. Det er ikke rigtigt, Viggo. Vi håber. Vi håber. Passer jeg lige herop? Well, how are you feeling? Feeling good tonight. We have yet to find an edelweiss for Victor. And, beautiful. Beautiful. Og vi skal hele vejen derop, formentlig. Nu må vi se, om vi kan klare det.
Det er sådan nogle rimelig sketchy stier, der er heroppe af. Vi må prøve, ellers så vender vi om, så vi kan komme til Venedig og drikke øl snart. Levende. Vi er meget ansvarlige. Nå, kan I lige fortælle, jeg kan ikke lige give status. Vi har nået vores top i dag. Ja. Vi skulle planlægge at gå derop. Herop til. Så man kan se, så er der en masse små lortesten, der ruller. Og Victor var tæt på at få den i hovedet måske. Ja, Han er ikke tæt på at få den i hovedet. Jeg sendte lige et sten med postkorten Tæt på. via Ida og så ned til Victor. Ja, det var ikke så godt. Så besluttede vi os for at stoppe. Så nu sidder vi bare og hygger os. Ja. Her. Med den gode udsigt. Men I maxede vores evner der. Jeg ved heller ikke, om de der vi mødte, synes vi. Du er fucking sur. Der er sgu 4. Fuck, jeg er sulten, mand. Vi har været hele vejen dernede og fulgt stien. Og sådan igennem der, så kommet op nede fra her. Og vi fortsætter op forbi det her pas, hvor vi skal op af her nu. Og på den anden side skulle vi gerne kunne se Lago de Sorapis. Næsten. Nej. Men hørte det, han sagde, med, når man gik her? Ja. Og der var et område, der var lidt sketchy, men der var der sådan nogle steel wires, man kunne holde fast i. Det prøvede vi jo i mandag. Det var bare sådan. Det var en intro. Overdramatiseret også lidt med den her. Jeg har Jeg tror Simon har på Jeg er lidt travlt, fordi vi skal nå hen op over et pas, der er derovre. Der, tror jeg. Og det skal vi nå at gøre, inden det kan nå at falde regn eller noget som helst. Oj. nogen, Cheers, mom. Cheers, mom. Gletscher. Ja, fuck, det er godt, det er et godt vejr. Jeg synes ikke, det har været glat. Nej, ikke indtil videre i hvert fald. Det har max været sådan lidt stens. Hvad synes du om det hele lige nu? Jeg synes, det er vældig flot. Alt under min fod, men det går over lige om lidt, kan jeg mærke. Så bliver det godt. Det lyder godt. Den her vej er i hvert fald. Ligesom i... Nej, så skal du lige løbe ind under. Hvad sker der nu, Andreas? Vi er på vej fra Cortina mod Venedig, eller Treviso faktisk, fordi vi skal aflevere bilen. Og vi hører
I bought a coconut, bought it for the kind of sister had another one. She paid for the lime. She put the lime in the coconut. She drank them full up. She put the lime in the coconut. She drank them. Nå, så kommer vi til Venedig. Kan du ikke fortælle lidt om, hvor vi er på vej hen? Vi er på vej til Venedig. Venedig? Vi er på broen fra et eller andet med, hvad hedder det? Medistiart. Hvad? Eller Treviso. Nej, det der med et eller andet. Jeg er også med vildt. Hænderne! Sister had another one. She paid for the lime. She put the lime in the coconut. She drank them full up. She put the lime in the coconut. She drank them up. She put the lime in the coconut. She drank them full up. She put the lime in the coconut. She called it Dotty Coconut. Ain't there nothing I can take. I said, leave us there, leave us take. I said, ain't there nothing I can take. I said, leave us there, leave us take. I said, Mother's mother is not. Ich habe gesprochen mit der auf Englisch. Ja. Englische Flight. Ja. Es ist eine schwierige Sprache. Ja? Deutsch, ja. Ja. Englisch ist ein bisschen. Es ist ein bisschen einfach hier. Und Aber der ist. Skal ikke sammen med hjem? Victor, der er plads til ham i sengen, hvis der er. Hey Simon? Ja. Hey Simon? Ja. Hallo, hvad har vi brugt de sidste 10 minutter på? Men altså, okay, først så snakker vi nogle ortodoxe jøder i ham ved Lillemann. 3 timer eller sådan noget. Om alt muligt mærkeligt. Så blev Victor anholdt, fordi jeg pissede på et træ, så blev Victor anholdt næsten tævet af politiet. Og så tager jeg hans pas og har det sådan noget 10 minutter. Og så truer os med alt muligt mærkeligt. Og Ida spiller på alle sådan feminine ting. Ida vil være græde. I'm sorry, og vi prøvede at få hende til at græde, men det kunne vi ikke. Og så kom hun tilbage til Victor, den passede og siger, hvis du gør det her igen, så... Sådan, ja. Det skal vi... Fucking fucked! Det... Ej, hvor griner du? Det var lidt sjovt. Nej, det synes jeg det, Ida. Det synes jeg det. Det er bare lidt til Simon, det her. Ej, det var bare lidt opstød. Er der noget, du vil sige til ham? Det var lidt surt opstød. Måske du vil sige undskyld eller sådan noget. Ja, men jeg vil gerne sige undskyld. Det var lidt tavligt. Nice. Jeg synes bare virkelig, det var sjovt. Ja. Bygningen må det jo være. Victor, kan du ikke fortælle lidt om, hvad det er, vi ser? Vi ser på Markuskirken. Den er bygget i det 13. århundrede af Gianmarco Convaletti. Og en masse slaver. Ja, det ved jeg ikke. Det lyder rigtigt. Ja, det var flot. Så der er et spir her. Det blev bygget i 1633, lige efter den store krig. Men det er faktisk ikke det rigtige spir, det her, fordi det originale spir, som blev opsat i 1633, røg under orkanen, som man senere kaldte Lucia. Fordi der var meget, fordi at efter, så var der et lys deroppe. Og Lucia, det er jo lys. Det er meget flot. Det her, alle de der, den der gamle bygning.